Vi skal mødes kl. 10 om morgenen i ens lejlighed. Jeg tager hjem til min mor og siger, at jeg har fundet medicin for min homoseksualitet. Jeg er virkelig nervøs. Bare for at hun ligesom kan tro på det, hun gerne vil tro på. Og hvad der skete i den lejlighed, ændrede alt fuldstændig. Så da jeg bliver 19, får jeg tilbudt en lejlighed i en meget større by, og tænker ligesom, at nu skal det være nu. Altså, tænker en større by. Folk er sikkert meget mere åbne omkring, hvem jeg er, og der er ingen tid at spilde. Jeg kunne simpelthen ikke være sammen med min kæreste mere. Jeg kunne knap nok kramme ham. Jeg cutter nærmest forbindelsen til min omverden, hvor jeg så er kommet fra den lille by. Og jeg vælger at være mig selv, og prøve at være mig selv i hvert fald, i den større by. For det føles bare som om, jeg har rendt rundt et helt liv, hvor jeg har taget alle mulige forskellige masker på i forskellige sammenhænge. Og jo ældre man bliver, så bliver det også sygt tyngende at blive ved med at bruge de her slidte masker. Jeg tænkte over det hver dag. Indtil 2,5 måneder senere, hvor jeg tog en beslutning om, at jeg ikke kunne være sammen med børnenes far mere. Til sidst måtte jeg bare indse, at nu har jeg brug for at være mig og vise mit sande jeg. Jeg kunne bare ikke blive ved. En dag tager jeg hjem til min mor med en ordbog på mit modersmål. Og jeg vælger at forklare hende meget pædagogisk konceptet omkring homoseksualitet. Men alligevel vælger hun at tale om impotens og ting, der ligger i familien. Men jeg har mødt en kvinde, og jeg kun kendte hende i 10 dage, men jeg er totalt lykkelig. Totalt forvirret. Og totalt skamfuld. Jeg er sygemeldt for depression og får også piller for det. I starten holdt jeg hende lidt på afstand. Det hele handlede lidt om, at jeg havde brug for at arbejde med mig selv. Jeg var sur hele tiden og fuld af vrede. Så jeg tror ikke, det var vildt fedt at være henne på sidelinjen. Og det gør det ikke bedre, at hver gang jeg så kommer hjem, altså hjem til familien, at jeg mødes med, hvornår får du en pigekæreste? I lang tid præsenterede jeg min kæreste som en veninde til mine børn. Hvornår er du normal igen? Det var meget bevidst. Du gør det besværligt for familien. For de skulle ikke rende rundt og sige det til Gud at være mand. Hvis de bare kunne forstå, hvor svært det er at være mig. Jeg havde brug for selv at processe det, og jeg vidste næsten ikke engang selv, hvad der skete. Der er ting, jeg ikke har valgt med mit liv, som bare er en del af mig. Og det kan jeg ikke engang blive accepteret på. Jeg er slet ikke parat til at sige, at jeg var kæreste med en pige. Ikke nok med, at jeg er deprimeret. Jamen, at jeg så skal høre på, at jeg ikke er nok værd. Jeg kan huske, at jeg engang hørte en anden sige, at hun sørgede over tabet hendes heteroseksualitet. Det lød så underligt, men nu kan jeg virkelig godt forstå det. Det at blive testet med medicin hver evig eneste dag. Det at have så begrænset et liv, at det eneste man laver, det er at gå i behandling, tage hjem, gå i behandling, tage hjem. Det kan folk bare ikke sætte sig ind i. Der var noget ukompliceret ved at være en mand og en kvinde i helt vildt mange situationer. I det år med den behandling bliver jeg fuldstændig ødelagt, både psykisk og fysisk. Vi var 2 veluddannede, pæne mennesker med et fast arbejde. Vi var en kernefamilie.
jeg både ser ødelagt ud og er ødelagt. Og der er bare ingen, der kommenterer på det. Jeg vidste jo godt, at det ville blive helt anderledes, når jeg gik med hende på gaden, end da jeg gik med ham på gaden. Men det er alligevel stadig de ligegyldige ting, man hænger sig op på. Jeg begynder langsomt at komme ovenpå og få det bedre med mig selv og den verden, jeg lever i. Jeg siger til mig selv, at min familie kan nok ikke acceptere mig som den, jeg er. Men jeg må acceptere mig som den, jeg er. Jeg gik fra at være sammen med en høj, flot fyr, til at være sammen med en butch kvinde. Med tiden håber jeg på at kunne springe sådan helt ud for omverdenen også. Og kunne sige, at jeg er, som jeg er. Og sådan er det bare. Overfor alle. Hvorfor kunne du ikke bare finde en, som var lettere for folk at fordøje? Jeg tænker tit, så har det sikkert været nemmere for mig. Men det ville det jo ikke. Der er så mange mennesker, der render rundt og pretender. Lader som om. Viser måske 30% af, hvem de egentlig er. Jeg kan sige, at jeg viser meget mere. Og det er jeg stolt af. Jeg går og skammer mig over den måde, jeg kom ud til mine venner på. Det tætteste, jeg kommer på min mors accept eller anerkendelse, det er faktisk, at hun en dag snakker med min bror, som står og siger nogle negative ting omkring mig eller noget. Hun vælger at sige, lad ham være. Han bidrager til familien, tag imod hans hjælp. Lad ham leve sit eget liv. Jeg er så ked af, at jeg følte, at jeg skulle advare dem agtigt, inden jeg overhovedet havde mødt hende og lært hende at kende. Det var bare så tæt på en accept, at jeg blev nærmest helt rørt jo. Altså, det var sådan, shit, mand. Lad ham leve sit eget liv. Tak, mor. Jeg ved godt, hvad folk de tænker om kvinder, som ikke er pyntet, går med make-up, ikke ordner sit hår, sin negle. Og det er desværre dem, som vi gør krig med i samfundet. Jeg tror aldrig, jeg vil stoppe med at tænke sådan. Og jeg forestiller mig, at jeg vil altid tænke sådan, og det skulle være en hemmelighed. Men jeg er stolt af hende, for hun bliver ved. Og det gør jeg også. Og jeg har det bare sådan, hvis der skulle være nogen, der nogensinde kom hen til dig og sagde, du må ikke være tiltrykket af din mand eller kone. Du må ikke være sammen med den, du elsker. Og du må desuden heller ikke elske den, du elsker. Og så lige splitter jeg op en gang. Altså, vil du finde dig i det? Hvorfor skal vi så?